Og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn, det er Carson Carver. Vi er tilbage igen i Red Dead Redemption 2. Sidste gang, der fik vi indsamlet en forfærdelig masse gæld, og nu skal vi over lige have afleveret alt det her gæld her, så må vi lige finde ud af, hvad vi så eventuelt ellers skal kaste os over. Vi har jo stadigvæk mulighed for at, se om H.C. er ham, han ikke er ved at være vågnet op igen. Men jeg tror faktisk, vi skal over lige og har fundet, Leopold Strauss herovre, og så siger, prøv at høre her, de der folk, du låner penge ud til, det er simpelthen ikke, specielt fornuftigt, at du låner penge ud til dem. Kunne vi ikke godt finde nogen, der var måske lidt mere reliable i forhold til deres kontanter? Beholdninger og sådan nogle ting, så jeg sidder han herovre, det tror jeg faktisk, kan gøre. Hey, Leopold. De der, du låner penge ud til, det er altså ikke verdens skarpeste, du låner penge ud til. Kan vi ikke godt få nogle andre nogen, og du låner penge ud til? Ah, how did you get on? Not so good. He's almost dead. And they seem more or less destitute. You were a fool for lending them the money. Well, people who aren't desperate don't seem so interested in my propositions. Of course. Fik vi lige ham sat på plads. Money lending and other sins. Vi fik samlet alle de der andre ting, der er sammen. Det er jo rigtig fint. Vi gider ikke at hoppe. Vi gider ikke at hoppe brænde. Den her pengekasse her, hvor vi ligesom kan proppe penge i. Det kan være, at vi lige skal give all dips. Nå, der var heldigvis to. Det var altid noget. Super fint. Kan vi contribute med noget som helst? Har vi nogle stumper, vi godt kunne lade med? Give item. Ikke rigtigt her, men vi kan give den, vi kan give lidt penge. Så hvis vi nu bare donerer en lille smule. Hvad skal vi give den? Vi kan give den. Ja, vi giver $20. Der har vi også gjort lidt i dag. Sådan der. Så gav det lidt honor. Okay, hvad står der så i Legend? Jeg kan ikke engang huske ad, om den var åbnet op for i en af de andre videoer. Men det er der nu i hvert fald. Man kan i hvert fald se, at nu begynder der kommer penge ind. Og vi har det er i hvert fald. Okay, Arthur han putter rimelig mange ting i den. Så vi kan opgradere den. Vi kan opgradere mad. The boys around here. Opgradere den. First thing first. It's the most thing I'm scared about. Der var, vi skal have lidt mere i, for vi ligesom kan få leather working tools, impeder on arrows, dodge, så vil de andre gøre noget andet noget, eller hvad, og mere mad, og mere medicin. Hvis vi nu trykker på super. Det var der jo ikke rigtig nogen grund til at gøre lige nu. Men så fik vi jo styr på det. Arthur, how you been? I've been real worried. What do you want? Don't be like that. Just a few bucks. I'm short. Get lost. Well, I'll go try someone with a heart. You do that. Ja, gør du det. Hey, Bill. Did you find much in the O'Driscoll's cabin? We did all right out of it. Just no comb. Jeg synes, at jeg ser mistet alle mine håb. Arthur! Jeg er ret overbevist om, at vi fandt en shotgun. Gjorde vi ikke det? Har jeg godt nok mistet alle mine håb? Let's go, girl. Så må vi godt have mig en riffle i hvert fald, så jeg tænker, vi rider lige ind til Valentine. Ja! Yeah. Inden at vi gør en hel masse andet. Det kan være, at vi kan restore dem derinde eller sådan noget andet. Det er lidt noget møg. Men vi har dem der. Nå, okay. Så behøver vi ikke at ride derind. Jeg troede faktisk, vi havde næsten været slogs og regulær. Hvad med den? Det var faktisk meningen, at vi skulle over og se, om ikke vi kunne lege med Hosea.
Men nu er han jo ret langt væk igen, Jose. Så det kunne jo være, at vi skulle... Hvad har vi her noget? Der har vi Javier Escuela. Det her... Det lyder mega sjovt. Det tror jeg faktisk, vi prøver. Så skal vi den her vej. Vi rydder ned, og så ser vi ikke, vi kan hjælpe ham. Det er noget med, de har, der er jo nogen, der har fanget, hvad hedder han, en af vores kammerater, der hedder Sean. Og han er hernede i Blackwater, hvor vi jo oprindeligt rent faktisk stak af fra. Så der bliver vi lige nødt til at ride over og så sige hej til dem. Hey, mister! Eller mistøst, der var jo faktisk lidt flere end bare én. Så der tænker jeg faktisk, at vi lige ride over, og så snakker lige med Javier Escuela. Mr. Escuela, og så tager vi den derfra, så får vi Sean tilbage ind i vores lejr. Jeg ved ikke, hvem han er, men det glæder mig en lille smule til at se. Jeg har sådan lidt fornemmelsen af, at vi kommer til at kende de her figurer mere, jo længere vi kommer fremad i spillet og sådan nogle ting. Så det glæder mig faktisk lidt til at opleve. Bare sådan generelt. Og jeg har faktisk spillet en jeg har et andet let's play, hvor vi spiller lidt længere fremad. Det er lige så meget for lige at øve mig lidt i at selv sidde og spille, og at den alligevel står og renderer farming simulator et eller andet video, og så er det sådan set meget fint. Okay then. No, please. Please come. Yep. Det er jo Driscoll, de putter. He's company left. Mister! Mister! I don't hardly know what to say. Thanks, I guess. You done me a service. Hey, look, the stage company's gonna write this off as a robbery anyway. If you can get in that lockbox, you can take what you want from it. It ain't stealing if it's already stolen. Got that right. I did have a little way, huh? Det var ikke nødvendigt. Det var slet ikke nødvendigt. Men det fik vi jo lidt ånden ud af. Bare for at skyde... For at skyde et par Driscolls, så ville vi gerne skyde nogle flere af dem. Der er også noget canned vegetable, som tager vi også skat. Men der var ikke nogen penge. Det var lidt fest. Den ene ånder, som vi fik, den har vi så mistet igen. Super fedt. Super, super lækkert. Nå, det var slet ikke det, vi skulle. Vi skulle over og finde Esquilla af Javier. Men dengang, der fik jo Driscoll'sen, og der nu er vi klar. Okay, der er en string. Der er et eller andet her. Noget hvidt noget. Don't understand this at all. Hey, over here. What's the problem? Problem? No, there's no problem. Quite the contrary. Well, there is a problem for me, but not for you. All right. I ain't got time for No, wait. Give me a minute of your life. I might just change it forever. I'm sure you will have heard of me.
Máximo Cristobal Valdespino, the renowned explorer. Yes, I have. Has been much written about me. I once had high tea with the Viceroy of India. I helped liberate South America. I've climbed mountains and swum across seas. I have had many women. I've spent the last 3 months hunting treasure on the American frontier. Beautiful country. Reminds me a lot of Almeria. But tomorrow I set sail for the island of Shikoku in the Japanese archipelago in search of the legendary Tokushima Sapphire. Well, good for you. No, hold on. You see this map here? It was made by the Jackal Gang. They robbed banks all the way from here to California. Yeah, I know who the Jack Hall gang are. Oh, them you have heard of, but me? Well, rumor has somewhere in this area, but were killed before they could retrieve it. They created two maps to ensure it was well hidden. This is the first and should lead you to the second. You just need to follow the landmarks drawn here. Me? Yes! Unfortunately, I am out of time now, but I am prepared to sell it to you for the low price of $10. A trifling investment for a man such as you, given the potential returns. Okay, vi kan røve ham, eller vi kan købe kortet, eller vi kan decline. Ved du hvad, vi søger rare. Vi forsøger gerne at være flinke. Det giver altså flere fordele at være underbog, end det gør at rende rundt og plukke folk. Bare ligesom så I ved det. Så det der med, at vi mister underbog, det er okay. The Drag Hall. Treasure game. Okay, hvad kan vi få ud af det? Det er Jack Hall map 1. Oh my god. Så det er noget med at gå op over og så. Kan vi se noget? Jeg er op derovre, men jeg tror måske faktisk det herovre. Fordi, var det ikke det, der var på de der der var på den der. Der er i hvert fald sådan nogle peaks på kortet her. Undskyld, jeg bliver lige lidt tavs nu her. Godt. Der står en hestvogn eller en vogn herovre. Jeg håber ikke, den følger efter os. Nå, Rose, vi skal ud på, vi skal på skattejagt. Ja. I stedet for. Det var slet ikke det, vi skulle, men nu tager vi på skattejagt i stedet for. Så finder vi ud af, at vi bliver stinkende rige, om vi har mistet $10 på ingenting, eller sådan noget i den stil. Wow, Sten. For det ser ud som om, det er herovre et eller andet sted. Der er i hvert fald sådan nogle tænder herovre. Så det gav måske meget fin mening at ride derover til at så lige sige hej til dem, og så sige halløjsa. Ser jeg ikke, vi kan finde os noget guld derinde. Eller diamanter, eller bare mega mange kontanter. Det kunne være rigtig fedt.
Fordi det ser ud som om det godt kan være herovre. Fordi der har vi i hvert fald sådan... Det ser sådan ud, men jeg tror måske vi kommer den falske vej fra. Jeg tror hvis vi kommer over fra den anden side af, så tror jeg måske det giver mere mening. Men nu prøver vi lige at rydde herover og se til det. Der er forhåbentlig ikke alt for mange... Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Hey. Så er vi tilbage i lejren. Okay. Så er vi bare tilbage i lejren. Så kan vi lige tage lidt at spise og sådan noget. Super fedt. Okay. Lidt underligt. Lidt underligt, ja. Jeg kender det gerne. Nå. Så kan vi lige tage lidt at spise. Det kan godt være, at vi skal overveje lige at få fyldt lidt mad i og sådan nogle ting og sager herovre ved eat. Namse. Drikke. Eller spise. Men så fik vi i hvert fald vores health up igen. Og vi kan også tage os lige en tår kaffe her. Det er altid godt med en tår kaffe. Så det tænker jeg også lige, jeg tager, mens at Otter, han tager en tår kaffe. Det giver dead eye, og det giver... Ja. Jeg står lige og drikker kaffe. Lad være med at skubbe til folk, der står og drikker deres kaffe. Okay, Rhodes. Vi prøver igen. Kan vi så finde det over, eller hvad? Det er ikke så langt, så vi skal sådan set bare lige derover. Okay, det prøver vi. Vi prøver igen. Der er altså ikke så langt. Hvad er de blevet lidt sure eller et eller andet? Jeg ved ikke hvorfor vi blev jaget tilbage til lejren, men det gjorde vi altså. Det er der så ikke nok at ved. Det er det, der sker. Det er det, der sker, når man prøver at være på skattejagt, eller hvad ved jeg. Hvad vej skal vi herude? Okay, vi skal til højre. Og så skal vi til venstre. Bare fordi vi skød alle de der, eller var det fordi vi blev slået ihjel eller noget? Jeg synes ikke helt, at I kan være det bekendt. Vi kan bare redde dem lige så stille og roligt her, og så lidt ud. Så gik de bare totalt op. Get away from me now! Weta! Easy. You're okay. Som her. Men nu bliver det også bare forfærdeligt fedt, hvis man løber af. Der har vi i hvert fald lige der to, nogen der.
jeg beklager meget. Jeg beklager meget. Åh, du er god til at hoppe. Malditos pumas! Easy, easy. Ay, mierda! No me quedan balas. Ay, Dios mío! Det vidste jeg. Hold on. Der er en... Wow. Du bliver bare dernede. Du bliver bare dernede. Du har allerede spist en. Du skal ikke spise flere. Jeg tror faktisk, vi skal herop. Der har vi i hvert fald de der... to pinde. Eller to sten ting. Hvad var det, vi kunne eksamen herhen? Hvad fandt vi nu? Gingshi? Okay. Der er en lejr her. Eller? Noget Valerina Root. Det sagde den ikke rigtig noget om. Super fedt. Nå, vi kan ikke bære mere Ginchi. Men vi, forresten sidste gang fik vi jo sådan en... Assume this will give you health experience. Okay. Super fint. Okay, fedt nok. Har vi andre sådan nogle sjove ting? Stemmer. Ja. Wow. Blev vi lidt pløret. Nå, hvad fik vi ellers? Vi fik også sådan en valerina et eller andet ting. Den tager vi også. Nå, den tager vi på level 3 af dem. Wow. Nu er vi så lige en lille smule pløret. Så vil jeg høre den der kugger ting der. Vi skal, jeg tror, vi skal den her vej ned. Man skal ikke lige rum, man skal drikke ind, man skal begynde at klatre i bjerge. Ja, det går godt, det er bare mig. Wow. Nu skal jeg lige huske, hvad er for en knap, man hopper på. X. Super. Search.
2. Okay. Bare gå din vej. Kan vi så komme ned herfra sådan relativt sikkert, eller hvad? Der kunne vi også komme ud. Sådan. Super. Det der, det ved jeg så ikke lige umiddelbart, hvor det er henne af. Men nu fik vi fik plukket den der kugle der. Nu spejler mig også i fred. Den kan vi vel skinne, kan vi ikke? Big cat. Det var en stor kat, det var ikke nogen kugger. Good kugger. Den burde kunne give lidt... Let's go, girl. Give lidt kontanter til os. Nå, hvad har vi så? Map. Nummer 2. Dokumenter. Eventuelt skal tage hen af. Jeg har ikke set de der... Jeg har ikke set sådan nogen her før. Easy, girl. You're okay. Yeah, good girl. Yeah. Treasure hunt. Thank you.
Spørgsmålet er, om vi kommer nok den vej forbi på et andet tidspunkt. Og så må vi tage den derfra. Men nu er vi i hvert fald startet. Det var første del af Jack Hall Gang. Det var heroppe lige her mellem B'et og A'et i Caliban Seat. Men hvordan og hvorledes vi finder den anden halvdel, ja. Eller det andet kort, eller finder frem til selve skat, fordi han sagde jo, der var to kort, og nu har vi fundet, vi havde det ene, og nu har vi fundet det andet, og vi fik også en perlekæde ud af det, og vi har fået kukkerskin og alt muligt lækkert. Det var den første halvdel, så mangler vi bare at finde ud af, hvor resten det er henad. Men jeg ved ikke, hvor vi skal, jeg ved faktisk ikke, hvor vi skal henad. Det gør jeg virkelig, virkelig, virkelig ikke. Så spørgsmålet er, om vi ikke bare skal ride over og så få snakket med Hosea. Det tænker jeg, det kan vi gøre i næste afsnit af Red Dead Redemption 2. Hvis I rigtig godt kunne lide det, I så i dag, så kan I jo vise det super, super nemt ved at smide video. Der har et like, hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet. Og så får jeg lidt undersøgt til, hvor det er, vi eventuelt skal henad. Sådan så, at når vi nu har klaret museet, så kan vi måske komme videre på vores skattejagt. Så får jeg lige undersøgt, hvor det er, vi skal være henad i forhold til det der kort, der så vi kan komme videre. Sådan så, at vi laver det, sådan så der kommer noget mere. Ellers så skulle jeg bare lige undersøge det nu her. Jeg undersøger lige, hvor det er, vi skal henad. Og så kommer jeg lige lynstraks tilbage. I kommer ikke til at opleve noget som helst alligevel. Og så skal vi bare lige finde ud af, hvor det er, at vi skal lede henad. Fordi der er de der forskellige... det var ikke den. Herovre. Gå lige herovre. Jack Hall Gang Part 2. Den her. Der er de der terrortegn, de der står og sprøjter gas op, og så er der et eller andet, vi lige skal finde ud af, hvor det er henad. Og sådan som jeg lige umiddelbart ser, så har vi 1, 2, 3 lige her rundt omkring. Og vent lige lidt, lige inden vi gør noget, så skal vi skal lige være ordentligt gearet op her, kan jeg fornemme. Vi tager lige den der med, og vi tager også den der med. Sådan. Halløj. Spændende. Sådan, så kan vi jo godt lige gå herover og kigge lidt. Jeg tror nemlig, det er lige herovre. Og har den lige, og har
i mærken på. Vi skal lige prøve at se, hvad er der op. Vi ser, der er ulve herop. Det skal vi lige være opmærksom på. Grey wolves. Jeg tror bare, vi lader ulvene være. Lige udenbart. Så det kunne godt lide som et sted, hvor så har vi træer, der står foran, og træer, der står ude, og vi har de der træer, der kan se alt sammen en gang. Så jeg tror, så er det bare fordi, man er fint. Nu finder vi skatten. Wait, Maximo said 2 maps. Right. Guess I got what I paid for. Det tænker jeg også. Men nok, så fik vi os endnu et kort. Så er vi bare lidt sat. Men jeg kan se, det er langt ridetur igen, og vi forsvinder ud i ingenting her. Så jeg tænker, vi klipper lige endnu en gang. Nu ser ikke for alt det her ridetur med her. Vi skal over have fundet hesten. Og have fundet Roach, og så fortsætter vi. Det var kort nummer 2. Vi skal nok få fundet den her skat. Vi skal nok få fundet skatten. Og hvis det ikke er over i det der, så er det over i næste. Vi har faktisk fået os et varmt bad. Det har vi ikke tid til lige nu. Vi er ude at jage en skattekrone. Jeg rydder derovre ad, og så satser vi på, at der ikke sker alt lige i mærken. Der er en legendary ulv her. Det må blive i et andet afsnit, så ryder vi op, og så må vi ud og jage, så hvor vi går ud og jager i de der dyr. Nu er vi gået ud der. Vi skal have fundet noget Jack Hall, Jack Hall Games. Vi prøver lige at blive her, hvor jeg tænker, så finder vi ud af det. Så nu har vi taget en tast, der var 3 dyr med tandsøg. Vi har fået den her, så satser vi på det herovre. Eller så må vi gå tilbage igen. Thank you.
you go? Can't you see I'm tracking game here? Jeg gør overhovedet ingenting. Hvad er du ude at jage? These droppings are fresh. A bear trap, whiskey bear. Good beach. Good beach. Den er lige dernede, vi så den lige før. Something's been here recently. Okay, okay. I thought I saw you over there. Yeah.
spørgsmålet er så, om det her det er den rigtige sø. Nu er vi i hvert fald kommet herop. Okay there. Spørgsmålet er så, om det der er lidt en rigtig ø. Det finder vi. Fast. Lad være med at falde ned op fra sten af. Det er jo et godt sted at starte. Det går bare rigtig godt. Sådan der. Nå, kan vi svømme? Kan Arthur svømme? Har vi godt nok fundet en fyr? To guldbarer! Vi er rige! Vi behøver ikke at være med i banden længere, hvis vi bare lader være med at fortælle de andre, at vi har fundet to guldbarer. Så behøver vi ikke at være med her. A large gold bar can be sold to a fence. Awesome! Sådan der. Med sådan et stykke guldbar, så er det vel fint nok at sige mange tak, fordi du så med. Jeg håber virkelig, I har nyt det her afsnit her så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap op på, hvis du abonnerer på. Indtil næste gang kan I passe rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Carsten Kramer. Vi ses til meget mere. Red Dead Redemption 2.